I AB har vi 8 tennisbaner, og modsat mange andre klubber, så har vi faktisk god plads. Så hvis man sidder et sted i hovedstadsområdet og mangler en bane, så synes jeg, man skal kigge forbi. Vi er cirka 270 medlemmer i AB, og har man lyst til at være med, så er man meget velkommen. AB Tennisklub er en klub for medlemmer af alle slags og alle aldre og alle køn. Der er plads til dem, der spiller mere seriøs tennis, og dem, der er her for at hygge sig og have det sjovt. Standardhejsningen, som er det, vi har haft i dag, markerer den officielle åbning af udesæsonen. Den markerer vi så med morgenmad og en hyggeturnering og frokost til sidst. Udesæsonen starter i slutningen af april, og så er der hen over hele sommeren fælles træningsaktiviteter, forskellige turneringer, holdturneringer, hvor man spiller mod andre klubber. Nogle er interne hyggeturneringer, og så er der selvfølgelig al den tennis, man selv arrangerer med dem, man gerne vil spille med i klubben. Derudover så har vi har vores egen sådan tennishytte, hvor man har mulighed for at drikke en sodavand eller en kop kaffe eller te. Og hvis man er mere sulten, så har vi en fantastisk café, hvor man kan få både aftensmad og frokoster i weekenden. Så synes jeg egentlig, vi er ret forkælet med nogle gode faciliteter. Vi har jo et slogan, der hedder, at AB er for medlemmer hele livet, og det er fordi, der er et væld af muligheder.